Hej, det er Camilla fra Kvilde Fandt. I den her video skal jeg vise dig, hvad der følger med i startpakken, hvis man køber en Westerly fod til at kvilde med linealer. Så kommer den i en startpakke, hvor der naturligvis er foden, som er den, jeg har monteret herinde. Og så ligger der en lineal til at kvilde efter, der ser sådan her ud. Den har en buet side og en lige side. Og der er nogle forskellige streger på. Dem skal jeg nok snakke om lidt senere. Der er streger både på den langs den lige side og langs den buet side. Og der er også nogle streger ned midt igennem linealen her. Jeg ved godt, de kan være lidt svære at se på videoen, men jeg har valgt et mørkt stykke stof, vi skal prøve at kvilde på. Og så tror jeg, at linjerne viser sig lidt bedre. Der følger også et afstandsmål med i startpakken. Og afstandsmålet her ser en lille smule mystisk ud. Jeg prøver lige at lægge det her, fordi så tror jeg, I kan se det på nogenlunde fornuftig vis. Men afstandsmålet her har afstande, der er en 1/8 inch, en 1/4 inch, en 1/2 inch og 1 inch. Og jeg skal nok vise jer, hvad afstandsmålet skal bruges til, for det kan godt være, det ligner en dims, man ikke nødvendigvis skal bruge til ret meget, men den er faktisk vældig nyttig. Så følger der også sådan et stykke, jeg havde nær sagt tæppestok med, med klister på begge sider. I kan se, det har et stykke papir her, om man kan pille af, og så klister det. Og det bruger man til at sætte bag på linealerne, så de ikke skrider så meget. Når man sætter det her på, så er det ikke fordi, vi behøver at sætte sådan et helt stykke her på linealen. Det er der absolut ingen grund til. Man har bare en saks og klipper det i mindre stykker og klister det på strategiske steder på linealen. Jeg har klistret det på den her ude i siderne og så i midten. Og det har noget at gøre med, at det er nogenlunde der, jeg sætter fingrene, når jeg bruger linealen. De skal naturligvis være nedad. Og det vil sige, at det er der, de får fat, når jeg har bedt dem om at sidde der. Så når jeg holder med fingrene, så aktiverer jeg de her skridsikring. Og det er faktisk vældig rart at have. Men det er startpakken, når man køber sådan en Westerly startpakke med fod og de første linealer. Der ligger en anden video på nettet, der viser på min YouTube-kanal, hvordan man får foden monteret på sin symaskine i rigtig højde i forhold til det, man skal kvilde. Og der ligger også en video, der viser, hvordan man finder ud af, om den fod, man har brug for, er en fod med lavt fæste eller højt fæste. Når man nu skal bruge de her, så vil jeg faktisk anbefale, at man også anskaffer sig det, der hedder en Supreme Slider, som er et stykke hvid, meget glat silikone, der kan ligge på forlængerbordet her. Og så at man har meget nemmere ved at få tingene til at glide. Der er nogen, der også bruger en Supreme Slider til almindelig frihåndskvildning. Det plejer jeg ikke at gøre af den årsag, at jeg faktisk synes, det er relativt dyrt. Men lige nøjagtigt til det her, hvor vi bruger linealer, så synes jeg faktisk, at Supreme Slider er en god ting, fordi det rent faktisk hjælper til at få tingene til at glide lidt bedre. Jeg har en Supreme Slider, og som I kan se, så nu er den her lidt stor, men det er fordi, jeg plejer at bruge den på en anden maskine, der er lidt større. Men som I kan se, så har den den hvide side her, den er rigtig glat. Og så har den en pink side, som har tag eller klæber sig fast, så man kan lægge den her på sin symaskine. Man skal jo så huske, at der er et hul herinde til nålen. Og det skal man selvfølgelig have Supreme Slideren monteret således, at nålen den rammer ned i hullet her, så man ikke syr i sin Supreme Slider, for det er jo ikke rigtig ideen.
Og se, når man så har fået sådan et startsæt, så vil man jo naturligvis gerne prøve at kvile det. Og man skal jo indstille sin symaskine til frihåndssyning. Og det betyder blandt andet, at transportøren skal sænkes, og man skal naturligvis have testet sin trådspænding. Det har jeg gjort. Nu vil jeg gøre det, at jeg zoomer lidt ind, så I kan komme ned og se, hvad det egentlig er, jeg foretager mig hernede. Således, så kommer vi lidt tættere på. Se, med sådan en lige lineal her, så kan man jo naturligvis kvilde det langs en lige linje. Det kunne også være en søm. Hvis jeg nu forestillede mig, at jeg havde syet en stolpe her i et stykke patchwork for eksempel, så kunne man forestille sig, at det her var en søm. Sådan en fod har lidt bredde, kan I godt se. Og det betyder, at der fra der, hvor nålen sidder og ud til kanten af foden, er en kvart inch. Så hvis jeg sænker nålen lige ned i min tegnede streg her, og sænker foden, så kan I godt se, så ligger min lineal faktisk ikke på den linje, jeg har tegnet, for den linje, jeg har tegnet, den er her. Og så handler det jo om at finde ud af, hvordan man så ved, hvor langt den her lineal skal placeres fra linjen. Og jeg har lige fortalt jer, at der var en kvart inch fra nålen og ud til kanten af foden. Og hvis man nu har svært ved at bedømme, hvad en kvart inch er, så var der jo sådan et fine afstandsværktøj i vores startpakke, der også har et stykke her, der hedder en kvart inch. Så hvis jeg nu holder ved linealen og stiller afstandsstykket, nu skal jeg lige stille her, hvor I kan se det, sådan. Nu står afstandsstykket sådan, at den ene side af kvartinstappen her rammer linjen, og den anden side er jo så den, jeg skal rette linealen op efter. Herop, der har jeg foden at rette mig efter. Og så handler det sådan set lidt om, at vi bare stille og roligt skal kvilde ned langs den her linje. Lige nu, der er det sådan, at I kan godt se, foden her, den kommer til at glide langs linealen, og det er jo egentlig det, det hele handler om. Så jeg kan jo lige så rart træde på min fodpedal her og flytte det, jeg gerne vil kvilde. Samtidig, og I kan se, hvordan jeg holder på linealen. Kunne det godt være, at jeg havde lyst til at sætte den her til lige at stoppe nede, så den ikke flytter sig for meget. I kan se, at jeg holder på min lineal, og jeg holder også herude på stoffet. Faktisk så har jeg en finger her, der ligger lige på kanten af linealen og på stoffet, for at jeg holder fast på den. Og jeg sidder frygtelig bøvlet, fordi der skal være plads til kameraet. Så derfor så sidder jeg nok ikke helt, som jeg normalt ville, når jeg skal kunne lide det. Men så kan I se, så er det bare at følge linealen. Stille og roligt. Det er naturligvis mig, der styrer stænglængden. Men jeg har valgt at sætte maskinen på en ret moderat hastighed. Fordi jeg sagtens kan kvilde det langsomt. Fordi jeg har linealen at følge. Hvis ikke jeg havde linealen at følge, og så kvilde det så langsomt, så ville jeg få en linje, der rystede meget. Og det var jo ikke helt formålet, vel? Men I kan også se, at jeg har fået kvildet en fine linje ned langs med den linje, jeg havde tegnet. Lad os nu sige, at jeg godt kunne tænke mig at kvilde en linje mere lidt længere inde, for eksempel med en halv inch afstand, så er det jo lige, jeg skal tænke mig om. På min lineal her, hvis jeg lige får den parkeret, så kan I godt fornemme, at der er nogle streger her. Det er afstandsstreger. Hvis jeg lægger linealen på den linje, jeg allerede har kviltet, så blev vi enige om, at der var en kvart inch fra nålen og ud til kanten af foden. Det betyder, at hvis jeg lægger linealen på den linje, jeg har kviltet, så den næste linje, jeg kvilter her, den kommer til at ligge en kvart inch fra. Linjerne her ligger med en kvart inch afstand. Det betyder, at hvis jeg lægger den første linje på linealen, på den linje, jeg allerede har kvildet,
så får jeg kvæltet en linje heroppe med en halv inch afstand. Men allerførst skal jeg jo lige baglæns igen, så det må jeg jo gøre her. Således. Så skal jeg jo herhen, hvor jeg kan komme ud, sådan. Og så kan jeg kvilde det lige så fint i en kvart inch afstand fra min linje her. Sådan. Så fik jeg kvildet en linje, der lå i en pæn afstand. Nu trækker jeg en tråd her. Det ville jeg naturligvis ikke gøre, hvis jeg skulle kvilde noget pænt. Men sådan bruger man i udgangspunktet linealen her. Man kan naturligvis også kvilde på diagonaler, hvis man ønsker sig det. Så kan jeg kvilde den her vej. Og så fik jeg en diagonal kvildet linje her. Kan I se? Og man kan naturligvis også bruge den buede side af linealen. Og til det brug, der vil jeg lave en ny video, hvor jeg prøver at vise jer nogle flere sjove ting, man kan med linealen her. Så nu har I fået lidt inspiration. Tak fordi I så med.